Historien om ægte tæpper, det går meget, meget længe tilbage. Men det er først midt i 20 århundredet, man er begyndt at forske i det. Og i den tid også, man har fundet et tæppe, som går helt tilbage til 2500 år siden. Så kommer det jo ned og opadgående for tæppeindustrien indtil 1600-tallet, som i Shah Abbas-tiden man er begyndt at lave nogle værksteder, og så producerer det en del tæpper. Samtidig som man har jo skabt nogle meget, meget, meget flotte bygningsværker i Isfahan. Fra den tid så begyndte det at være lidt mere systematisk, og det kommer også eksport i gang med ægte tæpper, og det kommer tæpper til de europæiske områder. Det som der har altid været specielt ved de persiske tæpper, det er at tæpperne de blev fremstillet af meget, meget, meget fine materialer. Specielt ulden, som er jo fra nogle får, som de vandrer i de højsletter, og får de jo meget varieret kost. Og det giver jo en fantastisk god uldkvalitet. Og samtidig, ægte tæpper langsomt de blev en etnisk kunst. Det betyder, at via tæpper, man kan jo genlæse de forskellige områders sans for kunst og samtidig deres kultur. Ægte tæpper, de blev fremstillet i mange forskellige kvaliteter. Og det har altid været meget, meget, meget fine tæpper af meget, meget fine tråd med meget høj knudeantal. Som det naturligvis det har været mere luksuriøst. Men man har også haft mange tæpper, som der har været brugstæpper. Det betyder mere robuste tæpper. Som det har ikke været så mange antal knyder i dem. Men på grund af fantastisk god uld og relativt tæt knyttet, så det kunne holde meget længe. Så det er jo tæpper blev knyttet fra cirka 75.000 knytninger per kvadratmeter helt op til 1,45 millioner knytninger per kvadratmeter. Hvis det begynder man med de tæpper med cirka 200.000 knytninger opad, så er det nogle fantastisk gode holdbare tæpper, som kan bruges og holde generationer. Så går man jo op længere på 400 og 500.000, så er det helt fantastisk. Man kan ikke bygge en slot af sand, så kan man heller ikke knyde en god tæppe af meget dårlig uld. Så det er jo uldkvalitet, eller hvis det er en silketæppe, en god silke, det er meget afgørende for tæppets kvalitet. Og så kommer det design, og så kommer de antal knyder og farvesammensætning. Høj kvalitet, materiale, en flot design og en god farvesammensætning, harmonisk og med kunstneriske værdi, så tæppet har virkelig meget stor værdi. I dag tæpperne bliver knyttet cirka med blanding af både kunstige farvestoffer og god gammeldags naturfarver. Og fordi selve naturfarven er ikke så dyrt,
Det er lidt vanskeligere, men det er ikke dyrere end kunstige stoffer. Og det kræver jo lidt tid, og det er derfor folk de vil gerne nogle gange spare på det tid. Ægte tæpper blev fremstillet i forskellige steder. Hvis de blev fremstillet i byområder, det man kalder værkstedstæpper, som regel er meget finere og klassiske tæpper, de blev fremstillet. Og det er meget dygtige knudemestre, meget dygtige farvemestre, meget dygtige designer, som de samarbejder og skaber meget, meget smuk tæppe. Kuplerne er forskellige, moskéer indvendigt, og de mønstre rundt omkring selve medaljonen, så er det jo taget fra for eksempel mosaikkerne, som er jo beklædet forskellige bygningsværker. Og ellers, det er jo nogle romantiske tæpper, som det blev jo taget mønstret af de gamle miniatører eller gamle historier. Så har vi nogle tæpper, som blev knyttet i landsbyerne. Og de landsbytæpper, hver for sig, har jo deres egne mønster. Desværre de nye tæpper, som blev jo fremstillet efter bestillinger, de har tabt sjælen, og nogle gange de bliver for kommercielle, og det skal gå hurtigt, så man kan se, de har ikke samme hygge over sig, som de gamle tæpper, som blev fremstillet af folk, som virkelig de har lagt sjæl til. بار من یک بارگی در عاشقی پیچیدم این بار من یک بارگی در عاشقی پیچیدم این بار من یک بارگی از عافیت ببریدم از عافیت ببریدم خود برکندم با چیز دیگر زندم عقل و دل و اندیشه را از بیخ و بن سوزیدم از بیخ و بن سوزیدم